Jeg skubber den lige derover. Okay. Sådan der. Nu når vi alle er, kan vi godt se på det. Yeah! Jo, jeg tror, vi skal ind nu. God idé. Puha, nu er vi inde. Heldigvis kom der en elefant og dræbte uhyret og gik ind for at hjælpe børnene. Hurra for elefanten!